Vil du være med til at forhindre fejl med medicin, så kig godt på glasset eller æsken, som medicinen ligger i. Se her, hvordan du kan bruge de oplysninger, du finder. Midt på æsken og med stor skrift står medicinens navn. Med mindre skrift står, hvilket stof i medicinen, der virker mod din sygdom. Dette kaldes indholdsstoffet. Nogle gange hedder medicinen det samme som indholdsstoffet, andre gange har den et helt andet navn. Her er pille A, B og C. De hedder noget forskelligt og ser forskellige ud, men de virker helt ens. Det gør de, fordi de alle tre indeholder det samme indholdsstof. Er du i tvivl om din medicin, så spørg på apoteket eller kontakt os på kontakt@medicin.dk.